bagefter. Hej. Nå. Vi har tænkt os at lave en random video. Jamen. Med nattøj på. Aha. Nu skal I se mig. Prøv at se Lyses sygehuse nattøj. Og se mit Lyses nattøj. Og se hendes nattøj. Lyses nattøj. Ja. Okay. Ja, boogie. Kan du synge Justin Bieber? Show you up. Tonight I wanna show you up. What you got? Du ved godt, den her den kommer på YouTube, ikke? Ja, ja. Det var godt. Prøv at vise din mund. Jo. Vil du holde mobilen? Du skal da ikke sige det her. Jeg er forelsket dig selv. Vi stikker dem her. Totalt nørdet. Sexy lady. Wup. Skal vi ikke lige spise nogle vin? Hej, Sarah. Det kan vi godt. Ej, det er så meget, mand. Du æder lige mere. Skal vi have cola i mig? Ja, det er flot. Det er godt. Nu skal du holde den. Hallo. Nå. Og nu skal jeg gøre det med kage. Hun spiser kage som en sindssyg. Og så skal hun drikke cola bagefter. Ja. Det bliver også en underlig lyd, når du drikker. Mark, Nu er det min tur. Hej, Sarah. Jeg elsker dig. har du set Lyses nattøj? Er det prægt? Sygepleje. Snow fun. Ej. Og så gør vi sådan. Ja. Prøv at se en sygehus. Vi skal danse, og så... Ja. Jamen. Vi har ikke noget musik. Og never. Nej, jeg vil synge. Okay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. En gang til. Altså, nu synger du seriøst. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Nej, nu er I færdige med at danse. Okay, nu er det vores tur til at danse. Okay. Så skal Jonas synge. Ja. Hvad skal jeg synge? Jeg skal lige have den her. Hallo, lidt tilbage. Lidt tilbage. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish... Hvad så sexy lazy? Nej. Nå, nu er der Jone og Lykkes tur. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, så nu skal vi skrive det mig. Ikke filme mig. Wow. Skal vi ikke snakke som lysefilm? Vi kan ikke få den til at virke. Ting virker ikke. Eller sådan en nørd, som kan forklare os, hvordan man gør bare. Ja, vi beder alle Facebook-nørder om at sende forklaring. YouTube-nørd. YouTube-nørder. Der er Robin-karriere, ikke? Og du kan godt lige komme ind og hjælpe, Ja. så det kan blive nørd, ikke? Ja. Vi har virkelig brug for din hjælp. Og nu Hjælp siger os. vi hej hej. Vi skal alle sammen sige hej hej.